Hej med dig, skønne menneske. Det er Ulla Pig Knudsen fra movingmom.dk. Jeg er personlig træner og vejleder og behandler, og er særlig god til at få dig til at mærke dig selv. Det er tredje søndag i advent, og jeg har en kavalkade i gang her omkring de lidt oversete ting i forhold til træning, men som faktisk har en rigtig stor betydning for de resultater, du får, og den oplevelse, du får af at træne. I dag skal vi tale om nærvær. Og nærvær er for mig at se det at være til stede her og nu, uden at fordømme, at lægge mærke til detaljer, sanse forskellige ting og sager, uden at den der indre kommentator plaprer løs og prøver at overdøve det hele. Nærvær er den største gave, du kan give et andet menneske, og den største gave, du kan give din krop. Jeg mødte en kvinde i dag, som jeg behandler, som fortalte, at på hendes arbejdsplads, der har de noget, der hedder resultatkrav. Og det betyder, at de har nogle målsætninger, de har nogle resultater, som de skal leve op til hvert år. Og det betyder, at alle folk farer forvirret rundt, især december måned, hvor året er ved at løbe ud. Og det fik jeg bare helt ondt i maven over, bare at høre resultatkrav. Egentlig tror jeg, at det faktisk er meget sådan, det er i virkeligheden, at vi alle sammen har forskellige selvopfundne resultatkrav i livet til, hvordan vi ønsker, at vores hjem skal se ud, hvordan vi selv skal se ud, hvordan vores karriere skal være, hvad vi skal bidrage med forskellige steder, så videre og så videre. Og meget ofte så er de der er barren lagt helt utrolig højt, sådan, så det kan være vildt svært at leve op til alt det, som vi forventer, vi skal nå af resultater. Det giver en af det der med at opleve, at utilstrækkelighed, at man ikke når det, man gerne vil, og at man ikke kan leve op til det, som man ligesom forventer, eller man føler, andre forventer af en. Så vil man opleve en form for stress i større eller mindre grad. Og det er noget af det mest usunde, vi kan være i. Når vi er der, så når vi ligesom hele tiden prøver at hoppe op til den høje barre der, så vi vil gøre alt, hvad vi kan for at være der. Vi vil presse os selv til det yderste, fordi det er simpelthen så vigtigt at komme op på den barre der. Og vi vil komme til at overhøre nogle af de tidlige tegn, der kommer fra kroppen omkring, hey makker, der skal lige, jeg kan ikke følge med her, slap lige lidt af. Vi vil være ved med at være oppe i hovedet, fordi vi hele tiden tænker på, at vi skal derhen, vi skal derhen, vi skal derhen, og så hold nu munden, ikke? Tid nu lige stille, jeg skal nå noget, ikke? Det kender du sikkert ikke. Men lige pludselig, så har vi gjort det et stykke tid, og lige så skruer kroppen op for volumen, og så ligger vi med en knaldende migræne, eller med kronisk hovedpine, eller med nakkespændinger op til begge ører, eller hvad det nu kunne være. Og så vil det faktisk begynde at gå baglæns, fordi så kommer vi jo ikke nogen vejen, så kroppen forhindrer os i at bevæge os videre, og det skal vi egentlig bare sige tak for det for. Og det er jo fint nok at have nogle målsætninger, men det der er vigtigt, det er, at vi samarbejder med kroppen. Og vi vil gerne have, at kroppen samarbejder med os. Vi vil gerne have, at den giver os det resultat, som vi ønsker, at den står op hver morgen, at den makker ret, at den er frisk og glad og fuld af energi. Men vi ønsker ikke selv at samarbejde, fordi at vi lytter ikke altid til, hvad den krop siger der. Og så skal man egentlig tænke lidt på, at kroppen, det er faktisk ligesom at være sammen med et andet menneske. Den har også noget at skulle have sagt. Og hvis ikke, at den får noget at skulle have sagt, så vil den begynde at brokke sig. Ja. Det kan jo være skide besværligt, men det er nu alligevel smart nok i det lange løb. I forhold til træning, mener jeg jo, at det er vigtigt, at vi er nærværende, at vi er til stede i vores krop her og nu. Hvordan har den det lige nu? Når vi er det, så kan vi lægge mærke til de signaler,
som bliver sendt til os, den feedback, vi får fra kroppen om, hvad synes den om den her situation, om den her øvelse, om den her form for træning, om den her vægt, hvad det nu kunne være. Og så når vi kan høre det, så får vi mulighed for at justere ind, det vil sige, at vi kan holde en høj kvalitet i træningen, ikke komme til at stå i en eller anden dum stilling, fordi vi ikke er stærke nok til den vægt, vi bruger, eller til det tempo, vi kører i. Og så kan du holde dig inden for dine egne grænser, fordi du simpelthen kan nå at mærke, hvad det er, der sker i din krop. Så undgår du at få mange skader, når du hele tiden lytter til, holder dig inden for dine egne grænser. Så får du ikke så mange skader. Og det der så også sker, som jo er vældig dejligt, det er, at du får en opgradering, en tak skal du have for godt samarbejde fra kroppen. Og det kunne være i form af noget glæde, noget velvære, noget ro, ekstase, jubi, det er fedt at træne. Det kunne også være i form af, at du bliver stærkere, smidigere og mere udholdende, at du taber dig. Ja, alle de der ting. Og de kommer helt af sig selv, når bare du lytter og justerer ind. Ja. Så det, du skal starte med, det er, glem alt om, at du skal og du bør, og at der kun findes en form for træning, og at det skal foregå mandag, onsdag og fredag. Glem alt det, fordi at det er ikke sådan, det er ikke sikkert, at det er det, kroppen beder om lige præcis den dag. Så derfor, inden du går i gang med at træne, så spørg dig selv, hvordan har jeg det i dag? Hvad er det, min krop har brug for? Hvad beder den om? Har den ondt nogle steder? Er jeg træt? Føler jeg mig frisk, klar? Har jeg overskud? Hvordan har jeg det i dag? Og så forsøg, om du kan ligesom mærke, hvad bliver jeg inspireret til at lave? Hvad har jeg lyst til at lave? Når du så er i gang, så mærk efter, hvad gør den her øvelse for mig? Er der noget, der gør ondt nogle steder? Føles det rart? Kan jeg styre vægten? Kan jeg følge med i det her tempo? Har jeg brug for at lave et trin før? Kan jeg holde en høj kvalitet i den her? Har jeg det godt, mens jeg gør det? Når du arbejder inden for det område, hvor du har det godt, hvor du har en vis form for overskud, når du ikke presser dig ud over dine grænser, og hvor du kan holde en høj kvalitet, så er det der, hvor du laver fremskridt. Det er der, du bliver stærkere, det er der, du bygger din krop op. Efter du så har lavet din træning, efter du har lavet en øvelse, så mærk efter, hvordan føles det her i kroppen, hvad gjorde den her øvelse ved mig, hvad det gjorde det her træning ved mig. Og hvis du kan mærke, det var sgu alligevel ikke så godt, så har du mulighed for at blive en erfaring rigere, og så ændre det til næste gang. Og sammenholde det med det, som du mærkede før træningen. Ja, det var mange ting, mange ord, men jeg vil ønske dig en dejlig søndag, og have det godt så længe. Hej hej.